men det er alligevel 10 minutter. så festligt. Ja. Ja, men så vil jeg læse vielsesritualet, som I også får med hjem bagefter. Og når vi har foretaget vielsen her, så går vi lige hen og skriver under. I skriver under, og der er måske et par vidner, og jeg har skrevet under derhenne. Og så er der en lille gave fra kommunen, og så tager vi et glas vin. Det er så det hele, så det er ganske ufarligt. Ja. Da I har henvendt jer til den borgerlige vielsesmyndighed og oplyst, at I ønsker at gifte jer, skal jeres ægteskab nu bekræftes. Men inden jeg foretager vielsen, vil jeg minde jer om, at det ægteskab, I nu skal til at indgå, indebærer betydningsfulde og vigtige rettigheder og forpligtelser, som blandt andet forudsætter et løfte om, at I vil leve med hinanden i gensidig kærlighed, hjælpsomhed og tolerance. Og jeg ønsker for jer, at I må bevare viljen og evnen til at leve i et harmonisk og meningsfyldt fællesskab. Så spørger jeg dig, Jimmy Virtas, om du vil have Dalia Avata Elgic til ægtefælle. Ja. På samme måde spørger jeg dig, Dalia Avata Elgic, om du vil have Jimmy Virtas til ægtefælle. Ja. Fint. Så har I sagt ja til at ægte hinanden, og derfor forkynder jeg, at I nu er ægtefolk. Ønsker jer tillykke og håber for jer, at de forventninger, I har til jeres ægteskab, må blive opfyldt, og at samlivet må bringe jer meget lykke. Hjertelig tillykke. Hjertelig tillykke. Tak skal du have. Så skal vi lige se, om de har fotograferet af. Har I ringet? Ja. Har I det? Jamen, så er det nu. Så er det rigtigt. Ja. Og for dem, Jeg tager nogle stille billeder.